Hello, boys and girls. Det er May the 4th, når I ser det her. Det betyder May the 4th be with you, som er noget Star Wars reference, så der er Star Wars ting i shoppen. Hvis I skal have noget af det her, selvom det er nok væk, når I ser det her, stadigvæk. Kodekørende i Nike-shoppen, så er I super, super dejlige. Hashtag ad, hashtag reklame, hashtag alt muligt. Jeg spiller med Bimse i dag. Og vi valgte at spille squats, fordi vi har hørt lidt om, at squats, det skulle være lidt random her. Altså, det minder lidt om det gamle på en eller anden måde. Der er mange sådan ikke så gode spillere. Og ja, det gik meget godt. Vi spillede duo i squats. Vi vandt en del games. Og vi chokede også et game. Det var meget skrineren. Men ja, de her lysvær, de simpelthen kom tilbage. Det er en af dem, vi vil lege med hovedsageligt. Og det var meget nice. Jeg er glad for, at de gav spil normalt, og jeg tror også, de kun er der i dag, når I ser den her video. Forhåbentlig så er de væk snart, fordi de er broken. Men de er meget sjove også at spille med, men de kan også holde med for meget. Men ja, nogle mega gode games. Det får jeg nogle klips af her. Jeg skal selvfølgelig også lige sige, at det glemmer jeg altid af en eller anden grund. I må meget gerne like videoen, og så må jeg også meget gerne subscribe på kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det. Det er der sætte kæmpe stor pris på. Nu snakker jeg ikke mere. Lad os komme i gang. Jeg har en video i det. Har du det? Kønne og bimse, tøj har der. På med nogle sokkerskin, så skal vi bare ind og crank. Jeg havde en anden video i det. Vi skal ikke lege Star Wars. Det er jo lige kommet tilbage. Jeg har ikke nogen af skinsene. Det er jo også din egen skyld. Og jeg køber ikke nogen af skinsene. Det behøver du heller ikke, men der er kommet lysvær tilbage jo. Lys? Spilte du ikke med dem? Nej. Jamen, de er i spillet nu. Fordi det er May the 4th be with you. Lol. May the 4th. Ja, lol. Jeg forstår den kun, for jeg har hørt den, for jeg vidste ikke rigtigt, hvad det betød ellers. Fordi jeg ikke ser Star Wars. Så. Nope. Og jeg mangler det der i de der test med ID-scanner. Jeg mangler at kaste med henchmans. Jeg mangler at fange fisk. Så vi mangler begge to wild. Ja, det eneste jeg har klaret, det er armor boxes, metal, damage ved agency og gnomer. Tænker vi, Grotto kan vi også begge, eller? Skal vi gøre det i squats? Fordi, altså squats er på det sidste. Der er ikke så mange tryharders. True, det er faktisk rent bots. Ja, der er mange af dem i hvert fald. Jeg tænker, at... Two squats? Ja, jeg tænker, så er det også nemmere at få en top 10 i død. Ja, true. Så det kan lysvær lige her. Hvad satte han da? Det er ikke blot. Jeg valgte blå dengang, man skulle vælge dem. Ja. Og jeg tror aldrig, jeg nåede at spille med dem ud over det. Ah, det er fire farver. Hvad er det her? Det er Leda. Det blå. Er... Nå, blå, ja, så kan du gøre sådan, hop, højreklik og hop igen, så laver du sådan, så bevæger man sig hurtigere. Sådan der, ja, så er man hurtigere. Det er ikke godt, hvis bare sådan floral rundt omkring. Mm. Jeg ved ikke, om man kan få dem i kister. Jeg er snart level 200, Bimse. Jeg mangler, ikke meget. Hvor hvis ens navn begynder, eller ens level, det kommer endnu mere på ild. Tror jeg. Det synes jeg, jeg har set. Ja, det er ikke allerede kæmpe ild. Jo, men mere ild. Mere ild. Meget mere ild. Hmm. Fordi så hot er jeg, så der skal meget mere ild. Jeg er også ild på ryggen lige nu, fordi så hot er jeg. Mit rap, det er også ild. Kæft, der er meget ild. Der er en lama, det er endnu mere ild. Der er ikke noget ild at gøre, men det er også ild. Nu skal jeg lige huske, at det er squats. Det kommer til at glemme i den første fight. Det kalder jeg allerede nu. Og så kommer jeg til at tro folk i timer. Hallo, de timer jeg. Der var et lysvær. Og det var det blå. Level 200. Woo! Ja, det er flot, du har. Ja, men det er jo ikke opdateret endnu, jo. Det gør det jo nok efter det her game, så. Jeg ser, der er henchmans. Fuck. Se, yes. Der er det godt, du lige har samlet medcatcher. Der er en henchman, der healer. Ja, han ser ingenting. What the fuck? Hvem, så du, dem tager du lige dem der, ikke også? Jeg åbner lige nogle kister her. Det er bare. Jeg blev lige fucked. Okay, ja. Jeg er blevet også laser. Absolutely laser. Og de er også lige svære. Ja, det er jo lidt træls, faktisk. Han er lægeren ikke med skjold. Og nu har han prøvet at spise mig. Han vil bare ikke alt er connectet. Altså, han er også laser. Han er knocked. Ush, der er så lige controlleren til. Nå, er det en fight med dem her, du har din bitch? Han død. Nice. Nej, det hørte de.
Og også lyshør i. Og hvad er det for en? Det er den samme. Nej, det er en grøn. Jeg beholder den blå. Den passer til mit skin. Men jeg er sådan allerede sikret os top 10. Ja. Ingen kvæler kønnebetaler. Det gør jeg. Taler gerne. Ej, i zone. Klar på at snakke om i bevægelse. Ej. Wait, what the fuck er shotgun effect? Hej med dig. Det var en lorte shotgun. Ja, jeg upgrader lige til en big tag her, for jeg har så mange mats. Ja. Kommer muligvis mod mig og ham, jo. Ja, jeg skaldede den ene på siden. Jeg skaldede en mere. Ja, okay. Så er ja, ja. Men jeg får da bare lige lukket den anden vej. Eller smutter. Ja, de er bange for mig, fordi jeg skaldede dem begge to. Oh, en sink. No fuck. Hej med dig. Det var lige galt. By the way. Kommer der nogen flere? Du skal virkelig skynde dig. Jeg ser på, jeg ikke der forholde dig med her. Du skal i gang, jeg har ikke særlig meget liv. Okay. Så lige der. Han er vildt lå, han er ramt, lidt. Ikke noget for mig. Han er død. Healing. Nej. Og der er en, jeg kommer hoppen over. Det vil jeg ikke lyst til. Men RPG, han er maniac ham der. Han var ikke brændt af zonen og død. Eller det der, det må jeg heller ikke ske. Ja. Yeah. Der havde jeg ikke så meget liv, kan man sige. Jeg tror, vi har sikret os en top 10. Controller bimse. Ja, det var en top 10 i hvert fald. Controller bimse. Det er virkelig svært at squats, det er nemmere end du. Jeg kan ikke finde noget at double det. Det kan jeg heller ikke. Det er ikke super meget ild, du har fået, eller der? Nej, det er det faktisk ikke. Det kan godt være, at det er 202, så eller sådan noget. Var det ikke også det med det, altså for at få ild i første omgang, var det ikke 102 eller sådan noget? Det er sådan nogle frakke gutter, Bimse. Vi skal bare til dirty, skal vi. Ja, for satan. Vi glemte egentlig alt om den der lama i sidste game. Oh, ja. Men man kan sige, man behøver ikke en lama mere for at have mange mats. I hvert fald ikke, mens det er lysværdigt ud. Det er vildt, at egentlig gider dirty. Altså, det er hot drop. Dirty dogs. Simpelthen. Ikke alle, der er lige så frække som os. Lysværdig i første kiste. Let's go. Shotgun, der er bedre end en guldpump. Farmelig med lysværdet, så opgår det til en guldpump. Det tager ingen tid. Hvad er det helt hårdt? Hvad er det hårdt? Laser en. Banan. Nok en. Kommer en kommer med en minigun. Okay, jeg skal nok komme med. Tak. Ja, han forstår ikke, hvad der sker ham der. Francisco. Hvor han er? Bare nede. Det er ikke et game over dem her. Men en band... Er det en bandagegun eller en minigun, han løber med? Bandage. Nej, en minigun. Det lignede virkelig en bandagegun. Mm. Jeg elsker smør, var det en, der hed. Ham må vi ikke jeg elsker smør. Det er så godt. Det er et godt navn, ja. Der var... Det er også... Luke, jeg får kun de grønne lysvær. Jeg vil have nogle af de andre. Åh. Tag ham på hver sin side. Han løber ud. Er det sådan? Okay, come bring it! Okay, han har en mate med en RPG. Det er måske lidt små farligt, ikke engang. Der ligger et andet lysvær. Hvad er det for et lysvær? Det vil jeg have. Det er det røde. Nå, okay, nu tager jeg det. Jeg elsker smør, han flækker. Ham dør vi altså ikke til. Jeg skal ikke døse en, der elsker smør. Nej. Jeg elskede faktisk smør, da jeg var lille. Nu får jeg det aldrig med. Jeg blev så også tvunget til at æde det, fordi jeg var virkelig, virkelig tynd. Det er jeg stadigvæk, men... Jeg skulle så sige, det er ikke fordi vi har taget så meget på igen der. Nej. Det her er måske bot. Vi løber snap, jeg gik. Jeg dør lige. Okay. Vi fandt ham. Du skal ikke suicide. Tak. Han var lige ved det. Er den medkit her eller andet sted? Det var også en... Wait, fik du killet? Lol. Kæmpe joink.
tog en... Det var ikke så meget. Det er det, jeg elsker smør! Det elsker smør. Vi skal have smør. Det er vi nødt til. Ej, dommer. Det var et smørkælde, det der. Det var smør! Jeg fik ham! Ej! Ej, ha. Det var min mission, det der. Nu kan vi godt tage gamet, jeg er ligeglad. Jeg fik smør. Nej, se hvor du står der. Nå, de skyder med buen derovre et eller andet sted. Hvor? Jamen, jeg hørte bare buen skyde. Oh my Jesus. Og så er det i det blå hus i salt. Med os. Gør de? Ja, der sidder flæn med buen. Der er noget på her. Hvorfor er squat så nemt i forhold til du? Så kan jeg dig. Vi er to mand. Åh, så... Ja, det er spændende. Det er det der. Er det nemmere at få top 10 på et øje, det kan man sige. Ja. Det er derfor, det var så nemt at spille, da vi spillede bingo. Ja. Bimse, prøv at se mit level. Hold kæft, Del. Okay, der er faktisk noget. Ja. Kan ikke fryse mig, for jeg allerede... Nej, det er is. Det er nærmere mig. Nogle gange, når jeg lige glemmer min alder, ikke? Ja. Så plejer jeg lige at gå ind i Fortnite og tage sokkeskin på, for at finde ud af, hvor gammel jeg er. Det er også smart. Fordi det skal du være lige indrømme, det sker der, jeg glemmer det engang med. Ja. Det er rigtig ærgerligt, når du kommer til at glemme og ændre dit sokkeskin. Så er du bare for evigt 20 år. True. Det er fandt. Det er næsten kun en god ting. Det er rigtigt. Vi kan bare launch ned og loot, skal vi det? Der er en værd. Kom, har du. Sådan. Åh, du får lidt skud mere her. Han der. Du misser. Wow. Jeg stod peget på dig. Hvordan misser det? Den ligger her med til dig. Det er en godt. Wow, så rammer jeg ham 3 gange for 31. Hvad rammer du, Mink? Jeg rammer dem med. Jeg har en shotgun for mig. Nå, ikke. Now we even. Yes. Okay. Og en lille RPG-indkist. Det her mat-system skal nøffes for dig meget. Ja, det... Så skal den ud af det spil her i morgen igen. Ja, jeg tror kun den er her i dag. Og hvis den ikke er, så skal det nøffes. Det er hjernedødt. Det er latterligt. Jeg har taget et halvt bygning, og jeg har max mat. Ja, det... Jeg prøvede lige at åbne et vindue. Ved at tabe ud på mit skrivebord. Fordi jeg var sådan... Når jeg åbner lige mit vindue, så tager det ud på mit skrivebord, sådan, hvad fanden skal jeg så her? Altså, du åbner dit vindue i virkeligheden? Ja, jeg skulle åbne det i virkeligheden, for det blev koldt, eller det blev varmt derinde. Og så vælger jeg åbne det, og så tænkte min hjerne lige at tage ud af Fortnite, ud på skrivebordet. Og åbne dit vindue? Så realized jeg der sådan, og hvad skulle jeg her på skrivebordet? Jeg skulle rejse mig op fra min stol. Oh my god. Det har jeg aldrig prøvet før. Nej, det er heller ikke lige et big gamer moment, det er det. Eller... Big brain moment, eller hvad fanden du vil kalde det. Det kunne gå rigtig galt, det der. Jeg skulle lige til at trykke, og så havde jeg sprunget mig selv luft med en RPG. Fordi jeg trykkede på det forkerte slot. Åh, ja. Er klar, vi læser ham der, når der er. Klar på at læse ham lige der? Ja. 3, 2, 1. Han er locked. Jeg vil sige, han er low, men så fandt jeg ud af, at han faktisk næsten nok, så kommer jeg til at sige, at han var locked. Han var locked. Sagen er ikke bare Han er blokeret. Han nokker ham. Nokker ham 2. Der er en mere. Der er en oven. Hey, top. Nede på mig ned. Han er galet. Han er low. Nice. Han er on crazy. Jesus, jeg fik bare ikke lov til at fucking heal. Han har en mate. Han er low. Okay. Han har en mate, baby. Han er cracked ham der. Oh my fucking god, jeg glemte han var dernede. Vi bliver pushet af storm. En nok. En mere. Han løber bare midt ud af bygger, ikke? Ja, man har mange snipe mig. Der, tag mig. Bær. Oh, det var ikke meningen. Under. Kønne for helvede. Jeg kunne fandme komme til. Så lå de sidste bare rundt. Hvor fanden er de henne? Gå. Er det bot? Det er en bot. Ej, det er selvfølgelig også... Han løber bare over. Det er en bot, det der.
Jeg havde faktisk lidt raw heal efter den der første fight. Oh my god. Ja, men du valgte at bygge en ram. Jeg det lå var, nede. Ja, så var ikke, jeg byggede bare. Det var ren flex. Ej, det er selvfølgelig lidt uheldigt. Det er... Jeg er klar. Ja, man kan sige... Det er også lidt træls, du kom ned og ligge i første omgang, kan man sige. Jamen, ja. Det er jo en sniper, man kan ikke engang finde ud af noget, altså. Det var lidt sjovt. Så det var en bot, der vinder. Åh, det er dumt. Abim, så lander du i dirty. Den er lidt questionable. Der skal da være hurtigt at sige, at jeg lige sad snappet. Uha. Altså, kommer jeg ind her? Tror jeg måske lige, du gør. Det vil, det, det vil jeg dommer, sige, det. Den vil jeg kalde dirty. Ja, det synes jeg også. Wait, der er en over os. Med minigun. En bot? Nej, en person. Hvorhenne? Over os. Helt op. Han står og kigger ned i hullet. Okay. Nice. Skal vi bare flyve op? Ja, bare gør det. Bare skynd dig, så bare hoppe ud med det samme. Jeg kan godt være spil for dig. Jeg kan ikke. Han er oppe. En nok. Og du. Han er som en der healer, nå? Ja, jop. Du kan godt få noget af. Jeg ved ikke. Er blind? Jeg kan ikke se helikopteren. Det gjorde den fandme. En. Har du den? Ja, jeg popper lige medkit ind. Ellers så skal du bare meget liv på den. Den har 200 HP, det er ikke meget. Der er en lama, jeg ved ikke, om vi gider tage den. Hvor gør vi det? Det er godt. Ja. Vi skal ikke smadre ind noget. Nej, vi lader den op. Vi orker det ikke. Vi efterlader den. Den prøver til at leve. Vi er gode mennesker. Åh. 69 skjold og 69 HP. Det er frækt. Jeg rammer lige sniper ind, dem her. Okay, der ligger en medkit her. Jeg tager det lige med, så. Ja, gør det lidt. Ui, det var ikke meningen. Nej, jeg har ikke 69 mere. Åh. Jeg tror, jeg overlever med 1 HP. Du kunne også bare løbe ud, og så poppe det der, men altså, ja ja. Ah nej, 3, 2, 1. Ja, han er nok. Det var en... Det var en, ja, det var en bot, ham der. Han er også nok. Det er måske også en bot. Ej, hun lige ved 3 fra, ikke? Der er en bananestræ AFK. Ja, det er super teamy. Nå, det er selvfølgelig også... Så er det nok ikke en bot, for jeg tror ikke, de vil gå AFK. Altså jo, det er en bot. Altså en dårlig spiller, men det er ikke en computerstyret, ikke? Jeg tror ikke, de er programmeret til at gå AFK. Han prøver at gå i kassen. Altså, jeg rammer godt på min heavy sniper lige nu. Også selvom det er bots, det er lige meget. Ja, min buildingsblik var så. Det er selvfølgelig træt. Jeg har lov til at reste. Det er ikke hvis, den vil have samlet op, selvfølgelig. Hvorfor? Jeg forstår ikke. Det er kun dig, Sakke, der gør det. Når jeg gør det, sker det aldrig. Det, han forventer ikke, at vi sidder her, så det er smart. Nej, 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 præcis. Kæft, det er 200 IQ. Det er meningen. Se. Kæft, hvor smart. Han død. Maniac med en heavy sniper. Hvorfor? Things you love han to see. Han tog bare alle min væg first try. Men jeg var fucking low. Han sidder jo i serverrummet, Bim, så det må du kunne forstå. Hvad er det? Og så er det 200 IQ rest i det. Ja, han fattede det ikke. Nope. Er det en person? Det er en bot, der står og kigger på mig der. Det sætter han lorten spiller, så du skal. Okay. Hans teammate er deroppe. Okay. Han er ikke en gamer heller så. Men han har den lysvær, han er farlig. Han ramte mig med den. Han skadede mig 50. Ja, og det er sådan det dårlige slag. Det sidste, hvis du rammer det, det skadede 150. What? Ja. Dumt. En skaldet, en knocked. En knocked. En mere laser. Han deroppe low. Han er nok. Er det et andet hold, der skyder nu? Ja. Han har bare laset ham der også. Han forstår ingenting om det. Han er også skaldet. Det var tæt på galt. What the? Han er laset. Der sidder en inde i busken. Ja. Han ramte igen, tak. En tilbage. Hvad er det for noget, det her pimse? Jeg ved det ikke.
Og hvad er chancen for, at han sidder i en busk? 11. 11? Okay. Hvad går vi ud? Skala på 1 til hvad? Ja, 10? 1. Okay, 1. Det her, det minder lidt om sådan god gammel Fortnite, hvor der altid er en tilbage, som sidder og gemmer sig et eller andet dumt sted, og man skal rundt og finde ham. True. Kæft, det er throwback. Throwback Thursday, simpelthen ikke er Thursday. Ja. Vi bruger også gamle launchpad. Ja. Jamen. Patrick, hvad laver du? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. What the fuck? Oh, her.